Men altså, plus 30.000 tilskuere i parken, en derbysejr, fire mål og to af dig. Hvad hulen skal man egentlig så sige? Jamen, en derbysejr, det er sådan, det skal være, når vi spiller her i parken mod Brøndby, og fantastisk opbakning. Vi siger det samme gang efter gang, når de er herinde, men de bakker os virkelig op og giver os ekstra energi, så det var fedt, vi kunne gå lidt tilbage og spille godt, synes jeg, og lave nogle flotte mål, og ja, så det er bare en perfekt søndag. Når det er så længe siden med fyldt stadion, godt og vel, og så give dem den her sejr, hvordan føles det? Prøv at sætte nogle ord på det. Jamen, det er svært at sætte ord på det. Det er fedt. Det er dejligt, at vi kan give lidt igen. De har helt sikkert ventet på det her i snart et par år. Det er der siden, der var fuldt herinde, så de har ventet på det, og man kunne godt mærke på dem, de var klar fra start, eller opvarmning, der får man kuldegysninger, når man løber ud, og de synger alle vores navn, så helt fantastisk, og vi siger bare et kæmpe stort tak for den fantastiske opbakning, og man må sige, vi kvitterede med en god præcision i dag og en sejr. Hvad var det allerfedeste i dag, hvis du skal nævne en ting? Det er svært, Bøger. Jeg synes, det var meget fedt at score til 3-2. Det synes jeg egentlig var meget sejt at score dernede, men det var også fedt at score til 1-0 mod sektionen, så den er svær at vælge. Det var også fedt, da der var slutfløjt, og vi sang bagefter, så der var mange fede oplevelser. Det var en helt gading. Ja, jeg kører lige hele linjen rundt. Prøv lige at sætte nogle ord på de mål. Det er først et hjørnespark, og det andet så en assist fra Victor. Ja, det første mål, Pep, han slår nogle klasse hjørnespark i dag, og vi blev farlige på dem. Det gør Brøndby så også, men ja, den lå inde i ægget på mig, så var det bare med at dirigere den mod kassen, og ja, det var et meget fint mål. Og det andet, det er perfekt angreb, må man sige. Mo og Victor, de terroriserede deres højre side. De spillede fandme godt rent offensivt, og Mo drog ikke med dem, og Victor kom op og ned af linjen og ligger en perfekt bold ind til mig, så er det bare med at sætte den i kassen, så det var et godt mål. Og den der jubelscene der nede foran den der blå-gule væg der, hvad tænkte du om det? Jamen, jeg synes, at deres ene forsvar, han var lidt kæphøj, der er en udligning til 2-2, så er det med at give lidt igen, og ja, så har vi hånderen, det var også der vandt, og prøvede at sige lidt på dem, det er bare noget, der hører med til de her derbykampe, så det skal man ikke lægge så meget i, men det var en fed oplevelse. Og hvad giver det jer, den her sejr? Det giver et kæmpe boost. Vi har egentlig fået en fin start, vi har stadig ikke tabt nu, selvfølgelig havde vi gerne taget flere point i Superligaen, men vi kommer godt efter, synes jeg, vi begynder at se bedre ud, vi bevæger os i den rigtige retning, og rent defensivt synes jeg, vi står godt, udover lige selvfølgelig nogle dødbolde, men udover det, der er vi kompakte, og rent offensivt, der skal vi mange chancer, og laver stadig mange mål, så der er helt klart meget at bygge videre på. Og bygge videre skal allerede på torsdag, hvordan ser du frem til det? Jamen, vi skal gøre arbejdet færdigt, vi fik et brugbart resultat i Bulgarien, så håber vi på mange tilskuere herinde i parken igen, og sammen kan vi gå videre til næste step. Og når du vågner i morgen, ved ikke om I får lov til at sove lidt længe, inden I skal til træning. Udover det lille sår på hånden, du fik undervejs, hvad vil du så huske den her dag for? Jamen, derbysejr, altså det bliver ikke meget bedre end det her. Det er nogle af de her oplevelser, man spiller for og træner hver dag for at komme ind i og spille på den største scene her i Danmark, som et derby er. Så jeg vågner nok op med løn rundt i hånden, men også med en rigtig god følelse, så det bliver dejligt. Hvad skete der egentlig? Jamen, der kom en lidt lang genstand, som jeg prøvede at gribe, men det viste sig så, at den var glohed, og den brændte sig lidt af klør 5 af, men vi tager det hele med. God bedring, og tillykke. Tak for det.